Jeg løjser folken så velkommen. Mit navn det er pacmaniac.dk. Og det her det er et lille spil, der hedder Fez, som jeg har købt igennem Humble Bundle. Humble Indie Bundle 9, må jeg hellere sige. Det er en pakke, der er aktuel lige nu. Jeg vil starte på en lille serie, hvor jeg spiller de spil, som jeg køber igennem Humble Bundle, eller dem, der virker interessant for mig, i hvert fald sådan lige en lille 20-30 minutter snag af det, så I kan se, om det er noget for jer. Så lad os bare se at komme i gang. Så er vi i gang, og som I kan se, så er grafikken ja, meget pixeleret, men jeg har en lille forkærlighed for den her slags. Jeg synes, der er virkelig fedt ved det her, det er, at man ved hjælp af de her pixels, man kan lave noget, og man kan se, hvad pokker det ligner. Og det er, det ved jeg ikke, om det er noget fra min barndom eller whatever, der gør, at jeg kan lide det. Men som I kan se, så er vi den her lille gut. Og man styrer med piltasterne, hopper på space. Man kan interagere med ting via kontrol og shift. Og det her, det er bare sådan en lille... Ja, det er en intro til spillet. Hvis I vil læse det, hvad der står, så må I pause videoen. Og sådan noget. Jeg har spillet den igennem en gang, så... Så hvis I vil læse det, så må I pause videoen, og så I kan se, hvad der står. Jeg har bare tænkt mig at gå videre. Press space to jump. Whee! Use the I, J, K og L til hvad? Så kan man rundt på, som kan se, herop. Så kan jeg kigge rundt og ned. Ja. Sådan der, sådan griber man fat og space og trykker space og nedad, så kan man hoppe ned. Sådan der. Ja. Og vi skal op i toppen af tårnet her. Prøv at se, der er sådan en lille... Man kan jo se, det der, det er en lille killing, der jagter en sommerfugl. Og det synes jeg, det er virkelig fedt, at man kan se det. Altså ved hjælp af de her firkanter. Hop. Det her spil hedder Fez. Og Fez, det er sådan en hat, som ørkenens sønner for eksempel har på. I kan også se det lige om lidt. Det er sådan en fest, som ham der dyven der, han har på. Og det skulle egentlig være udgivet i år 2010 af Phil Fish, men det er så blevet udskudt, og udkom først i år 2012, tror jeg nok. Ja. Today special day. Hvad sker der? Anytime now. Just you wait. There you go. Hvad sker der så? Hvad sker der? Nej, hvor flot. Sikke en fantastisk filmfyrværkeri. En stor pixel. Hvad sker der nu? Jeg håber ikke, den der klods falder ned i hovedet på os. Okay, det der, det kan jeg jo ikke forstå. Hallo, hvad siger du? Jeg kan ikke forstå. Så, nu bliver den gal. Hvad sker der? Surer den os op i et rumskib? Eller hvad sker der? Nå, vi kan også bare sidde tilbage og se, hvad der sker. Jeg kan stadigvæk ikke forstå, hvad den siger. Jeg har skruet ned for lyd, men jeg synes godt nok, at nogle af effekterne er meget høje stadigvæk. Nu får vi den her hat på. Det er en Fez. Det hedder den her slags hat. Jeg ved ikke, hvad er der så specielt ved den? Wow, lasershow! Use A and D to change your perspective.
Åh. Oh. Oh, hvad sker der? Ej, nu gik den i stykker. Og der er mærkelige grafikboks rundt omkring. Jeg tror, det er en del af spillet. Ja, yep, helt sikkert. Ej, fedt, så ligner det en computer, der starter op. Så skal vi lige se introen igen. Ja, ja, kom nu videre. Fæs. Press start to enter. Normalt så er den her grafik, hvor den bugger ud. Den er der ikke. Og her, der skulle man så vælge spil normalt, men nå, så er vi tilbage i vores værelse her. Men vi har fået fæsen på, så vi kan dreje. Det må være det, der giver os den her super power, at vi kan dreje rundt her. Det synes jeg er rigtig fedt lavet. Nå. Men for lige at fortælle jer, hvad der skal ske. Så den der gule firkant i toppen, det er en del af det her, den her cube, som gik i stykker. Dem skal vi rundt og samle. Sådan en platformspil. Vi er jo den her gut, der har fået den her fest på, hvilket tillader os at dreje rundt på verden. Something went wrong. I need your help. I was sent to guide you. I am Dot. Den hedder altså Dot, den der mærkelige. Ja. Den fortæller os så nu, at den der klods er gået i stykker og er blevet spredt over verden, og vi skal finde det og samle det. Og en hemmelighed er blevet, hvad hedder det, afsløret. Lad os bare komme videre. Det der, det er en dør, og den kræver, at vi samler nogle stykker af den her klods for at kunne åbne den dør. Det der, det er den første stykke. Der skal 8 stykker til at samle en cube, og cuben kan vi så bruge til at unlock en dør med. Det er pisse fedt, det her. Sådan. Så vi skal rundt og samle de her cubes, og man kan altså også gå ind i de her huse, åbenbart. Og det er så, han har også en fest på. Lad os se, om han har noget at sige. It's been so long time. It's your turn now. I'm tired. Så han er åbenbart den gamle, der har været rundt og skulle samle de her cubes, tror jeg. Gemmer han på noget? Det ser ikke sådan. Nogle gange, så skal man lige, når man er inde i de her rum her, så skal man lige kigge rundt. Fordi at det kan være, at der gemmer sig noget. Lad os hoppe herind og se, om der er noget. Og der var simpelthen en cube der. Haps. Har hun noget at sige? Can it be a new... Hvad står der? Direction. Can it be a new direction? Wow. Hun har ikke så meget at sige andet end... Ligner en skole. Nå, men vi fik en. Og lad os også op ind her. Jeg tror ikke i de andre levels, at det er så nemt bare at finde dem. Oh, der var en deroppe, som vi skal op og have fat i. Den havde jeg nær overset. Vi har 3 stykker ud af 8. Kan man gå på den her snor? Nej, det kunne man ikke. Nu må jeg hellere lade være med så. Men for at komme over... Det var ikke noget. Men der er en dør. Så den. Jeg synes, det er meget fedt, at der er alle de her små detaljer. Så er der lige en mus, der går rundt, eller...
eller det var da utroligt let, den der. Nå. Det er nok også bare meningen, at det skal være let lige her i starten, så man lige kan lære det hele at kende. Og der er også en dernede. Haps. Og hopper vi op med det samme og går herind. Der var også en. Joink. Hvor mange har vi nu? Vi har 6, så kun 2 mere mangler vi. Så kan vi komme ind af den dør, der var helt forneden. Er der nogen helt op? Jeps, der er der. Der var sørme en der. Haps. Vi kan ikke hoppe helt derover. Men hvis vi lige drejer en gang, så den der. Det er skide fedt her. Yay! En cube! You did it! You can now unseal the door. Let's go! Ja, ja, jeg var sådan set på vej, men du stoppede mig jo ligesom. A treasure chest. Open it to face it from the front and press left control. Yay! En nøgle. Hvad kan bruge den til? You have found a key. Keys can open any locked doors, but can only be used once. Okay. Rart at vide. Der er altså nogle steder, hvor... der var en låst dør der. Så lad os da prøve at gå derind og se. Ja, det vi har fundet, det er... Kom nu, lille dims. You have found a treasure map. A map of what to wear. I don't know. Figure it out yourself. Nå, så skal vi til at finde ud af, hvor det er også, hvor det er til. Der er en dør hernede, vi lige kan gå ned i. Eller vi ikke har været inde i. Så lad os prøve det. Men en meget stille og rolig platformspil, det her. Det ser ikke ud til at være noget herinde. Så er der simpelthen... Så er der simpelthen et rum derinde ved siden af. Whoop. Og en kiste mere. Ja, ja, det har du lige fortalt. Limme. Og en nøgle! Så kan vi låse endnu en dør op et eller andet sted. Der er vist ikke mere herinde. Er der flere låste døre? Det tror jeg ikke. Nå, lad os komme ned. Whee! The door is unsealed. You are ready to begin your adventure. Så lad os da komme derind. World map escape. Jeps. Halløj, lille måge. Goddag. Det er utroligt, at man kan se, at det skal være en måge, ikke? Altså... Det er bare nogle firkanter, der ligesom er... Og en larve der. sådan, ja. Det er jo ret let, det her. Jeg kan godt lide, at hver cube ligesom har hver sin tone. Det er meget sejt. Ah. Yeah. En cube mere. Jeg ved ikke, hvor mange cubes der er i det hele. Men indtil videre har vi 2. Låse den der mere op. Det var ret let. Det var meget lettere end... Wow. Check this place out. Feels pretty important, eh? Let's have a look around, shall we? Oh, no way. It's another door.
I told you there would be lots of doors. This one requires 4 cubes, 8, 16. This place, it's like some kind of important door place. Oh, I don't know. That's why you're here. Dejlig historie. Simpelthen. Rundt og finde cubes, så vi kan låse døre op. Det er rimelig simpelt. Men vi har kun 2 indtil videre. Og så lige pludselig, så kan man hoppe herover. If you press tab, you will bring up the inventory. Der kan vi se de cubes, vi har. Vi kan se det skattekort, vi har. Hvad er det her? Artifacts og ingenting. Okay, cool. En dør mere. Og hvad sker der nu? Wow, colors. Selvom det er 2D, altså, eller, ja, men nu kalder det. Så det her 3D-element med, at man kan dreje rundt, det er jeg sygt, sygt vild med. Jeg ved, at det her spil, at da det først, det var meningen, det skulle have kommet. Folk, de var helt vildt spændte og kunne ikke vente og sådan noget der, men det blev ved med at blive udskudt. Om det har været værd at vente på, det ved jeg ikke. Jeg tror måske, at folk lige har været så trætte af det til sidst, at vente så længe, at det måske har mistet noget af sin hype. Men det har været rigtig, rigtig hype, det her spil. Og det er sådan set den primære grund til, at jeg valgte at købe den Humble Bundle. Det er 3 spil. Det her spil, Fez, og så er det... hvad er det, de hedder... Faster Than Light. Ja. Og så var der et spil mere, som jeg ikke lige kan huske, hvad hedder. Men for $5, der kan man altså anskaffe sig rigtig mange små, sjove spil til 30 kroner på Humble Bundle. Så jeg vil helt sikkert anbefale at købe det, hvis man kan og har råd og sådan noget. Så vil jeg også anbefale, at man giver lidt mere. Fordi at det, hvad man giver, det kan jo trods alt, det går til developers og dels til charity. Altså, hvad hedder det? Velgørenhed. Så hvis man synes, at man har bare en lille smule penge at give, så synes jeg, man skal gøre det. Jeg har gjort det. Jeg gør det en gang imellem. Det er ikke altid. Nå. Left shift. Check this out. It's a bomb. You can pick up and throw bombs by pressing left control. But be careful. You can also drop a bomb gently by pressing down and left control. Okay. Ja, ja. Sådan der. Så har vi samlet den op. Okay, så man skulle skynde sig. Så hvis vi prøver at samle den op. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Yay! Så lad os komme ind ad døren her. Hvad har du nu at sige? Eller hvad sker? Jeg ved ikke, jeg tror bare det er sådan en loading screen måske. Det er sådan mine skagt ting. Jeg ved hvor mange slags forskellige verdener der er. Jeg er ikke den bedste til sådan noget platform noget her. Jeg kan rigtig godt lide det, men jeg er virkelig dårlig til det. Ah, det er en stige. Kan man? Det kunne man. Nice. Så er spørgsmålet. Okay. Så. Forkerte vej. Hvad sker der? Hey, det var et uheld! Fedt! Okay. Okay, nice. Men,
samler den her op. Sådan der. Bup. Drejer skærmen. Sådan der. Drejer skærmen. Nej, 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 nej. Sådan der. Åh, lad os se, hvad der er. Nå, så kommer vi bare videre. Kan man hoppe med den? Ja, det kan man. Så kan vi komme herop. Wow! Hvad skete der lige? Hvad skete der lige der? Nej, det var jo ikke meningen. Kom så, samle den op. Seriøst. Kæft, jeg sucks til det her. Sådan. Nå, ikke tæt nok på. Okay, fjerde gang er den gang, hvor det skal lykkes. Så jeg kan have samlet bomben op. Man skal passe lidt på med, hvor man placerer sig henne her. Ah, det kunne jeg ikke lide. Så det er meningen, at når det springer, så skal vi herom og så op, tror jeg. I må meget gerne skrive, hvad I synes om det her og sådan noget. Okay, det kræver lige lidt tilvænning, det her. Sådan der. Lidt for hurtigt der. Så kom vi op. Så er det bare med ikke at falde ned. Wow, det var tæt på. Samle den nu op. Sådan. Og det her, det må jo så være samme princip. Ah, der er en dør der. Det var sikkert bare en afledningsmanøvre, det her. Bare for at drille. Der er en dør. Lad os hoppe ind ad den, og så kommer vi op i toppen. Jeps! Okay. Men hvad er det så meningen, vi skal? Åh, de kommer ikke igen. Åh, sejt mand. Puh. Hvad skete der? Igen, det er lige lidt tilvænding, det her. Okay. Så hvis vi kravler lige op her, så lige pludselig, så er vi på den der. Og hvis vi så kravler lige op, sådan der, mand. Ja, ja. Det gør vi så en gang til. Hvad så? Nå ja, så kan vi bare hoppe herned. Og så skal vi lige finde... Der er fronten. Og så kan vi åbne den. Awesome! Endnu en nøgle. Så nu har vi to nøgler. Og ikke nogen døre åbne med. Eller hvad? Der er noget, der rimer. Og så for at komme sikkert ned, så kan man jo... Sådan. Boing.
Ej, hvad laver jeg? Okay, så prøver vi en gang til. Står ikke helt det der. Om det er fordi man skal skynde sig helt vildt, eller... Så når man springer, så skal man herom. Okay. Det kan være, at man skal få det til at blive connected sådan hele vejen op, før det bliver der. Sådan så. Nu springer det her på. Og vi herom. Nej! Sådan der. Ja! Men det kommer igen. Så ikke alene, så skal man altså rundt. Springe det rundt. Man skal også nu og hoppe derop. Kan jeg jo ikke det her. Det er jo sindssygt fuldstændig. Hvad sker der, hvis vi hopper ned? Okay, så døde vi. Nu prøver jeg at gå tilbage igen. Og se, om der skulle være noget andet. Wow! Så det skal man også lige passe på med, hvad man laver. Så når vi drejer, så skal vi helt herhen. Så man står på kanten. Det kan være, der er flere døre, vi kan gå ind af. I må gerne skrive, hvis det her det er et spil, I synes, der er sjovt at se, at jeg spiller. Også selvom jeg ikke er særlig god til det. Det kan være, det er det, der gør det sjovt, når jeg ikke er særlig god til det. Der er også en dør-ting. Det ved, man kan springe den. Det skal vi da lige, hvis vi kan nå det overhovedet. Den bliver der vist. Skulle jeg ikke være hoppet ned? Og så kom vi herind. Der er en cube der. Og der var vi så også en længere nede, så vi der lige så. En stor cube. Eller, ja, så fandt vi simpelthen en hel cube mere. Det var ret lidt. Hvad er nu det for noget? Oh, look. It's a little gate. They can take you back to the closest warp gate. But they only work one way. Okay. Lad os prøve at tage den alligevel. Ja, hvordan bruger jeg den så? Ja. Blablabla. Okay, så jeg er åbenbart her, hvor... Okay, så den går hertil fra et eller andet sted, så går den hertil. Nå, det kunne han ikke klare så langt ned. Den lille mand med den lille hat. Så op helt ned og se, om der er noget mere spændende hernede. Hvad? Det fortsætter bare. Ah, sej nok. Ja, okay.
sådan der. Er der noget heroppe overhovedet? Der var en, der var et hul i træet. Nå, folkens, hvor den fører hen? Det kan I selv finde ud af, hvis I køber spillet. Eller hvis jeg laver en episode mere. I hvert fald så er det her Fez. Man kan købe det lige nu på, på Humble Bundle. Og jeg skal nok smide et link ned i, hvad hedder det? Description. Beskrivelsen hedder det. Og indtil da, kan I have det godt. Hej hej. Ha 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 ha.